Der er lokalopgør i Nordjylland, men det er med lillebror Hobro i teten i forhold til AaB. Spørgsmålet er, om det bliver til endnu en hjemmesejr til Hobro. Jeg kan i hvert fald ikke se, hvordan Vikors skal få sin første udesejr mod et Hobro-hold, som i sin seneste 12 kampe kun har tabt til Midtjylland og Brøndby. Hjemmeholdet som draw no bet. Så får du din pengeretur, for jeg kører krydset. Hobro har 3 remier i deres seneste 4. AaB har 4 remier i deres seneste 5 udekampe. Uafgjort. Så er det sikkert for kryds, når Hobro møder AaB.